Huxi, nu nævnte jeg en lille palet af alle de ting, du har lavet før. Ja. Og du er ikke uddannet journalist, fordi det skal ikke være nogen hemmelighed, da det tilbyder dig at blive vært på Boogie, dengang det startede. Så sagde du, det vil jeg hellere, inden jeg vil fortsætte min uddannelse. Men nu har du lavet mange programmer, som ikke kun var Boogie-orienteret. Har du nogensinde haft en decideret bestemt spørgeteknik, du har anlagt dig, eller en metode, du har sagt, når jeg skal interviewe folk, så er det det, Huxi Bach gør. Det er det, vi kender ham for. Ej, jeg ved ikke, om jeg sådan har sådan en trademark spørgeteknik. Men jeg tænker meget over, altså jeg tror i virkeligheden, det handler meget om, at folk skal være sådan lidt trygge. For eksempel er du god til, når man kommer herind. Jeg føler jo ikke, at jeg er i fare. Det er glad på den måde. Og det er sådan, nej, og så i det hele, så tror jeg, så er der den der mærkelige ting med, at nyhedsjournalister, de spørger tit om noget, de godt ved, de ikke får svar på. Ja. Men så lyder det meget godt. Ja. Ej, men sådan en decideret teknik har jeg ikke, synes jeg. Ja. Jeg spørger bare folk sådan lidt. Vi har en betroet medarbejder på redaktionen, der hedder Søren Korsgaard. Og han bruger 60-70, måske også nogle af 80% af sin tid på at sidde at kigge på den tv-kanal, der hedder Familiekanalen. Faste seere af programmet, uanset om de er civilingeniører eller zoologer, ved, at vi har været forbi Familiekanalen før. Den har sit udspring fra Esbjerg. Mm. Det er en af Danmarks bedste tv-værter, der hedder Lasse Ildsø, der er vært. Ja. Og han har en helt bestemt spørgeteknik. Nu skal du prøve at se her. Han interviewer en, der hedder Tina Stefansen, og hun er det, der hedder Mindful Eating-instruktør. Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Tina Stefansen med os, og hun er Mindful Eating-instruktør. Velkommen til dig. Tak. Det her med at være Mindful Eating-instruktør, hvad går det ud på? Udover at han selvfølgelig har en silkeblød stemme. Jeg skulle lige sige, det er meget... Han inviterer ind, og det er roligt. Der kan du snakke om at skabe god stemning. Ja, det synes jeg. Men det der jo så er hans trademark, udover at tale sådan her, det er også, at han spørger, hvad går det ud på? Det er et åbent, dejligt spørgsmål. Lige præcis. Og hun må da vide det. Ja, om nogen... Altså, og det er perfekt. Ja, præcis. Men prøv skal du så se her, fordi vi har lagt mærke til, at Lasse Ildsgaard bruger den her metode, eller det her åbningsspørgsmål, uanset hvem det er, der er gæst hos Familiekanalen. Det her med at være certificeret seksolog, hvad går det ud på? Velkommen til dig. Tak. Christina, det her nomologi, hvad går det ud på? Det her med at være clairvoyant, hvad går det ud på? Det her sange til livet og døden, hvad går det ud på? Det her med at være vejleder, hvad går det ud på? Hvad laver man så? Det her med at være turcyklist, hvad går det i virkeligheden ud på? Det her med at være clairvoyant, hvad går det ud på? Det her med at være coach og sundhedskonsulent, hvad går det ud på? Hvad laver man? Det her i Jyttes Handerejs, hvad går det ud på? Det her med at være live-rollespiller, hvad går det ud på? Chris, fortæl mig lidt om det her med at være dansktopsfagner. Hvad går det egentlig ud på? Ja, jeg var lige ved at være fræk og sige, det siger jo egentlig sig selv. Ja, det siger måske sig selv, at man godt kan regne ud, hvad går det ud at være dansktopsanger, hvad går det ud på? Og jeg kan sige, ja, den gode mand, der sad i sofaen, ham kan vi godt huske. Ja, det var da Chris Hart, ham mødte vi der i Esbjerg. Det gjorde vi nemlig, da landet sendt fra Esbjerg. Ja. Men Huxi, teknikken her, hvad siger du til den, efter at du har lavet tusindvis af timers radio? Jamen, det er rigtigt. Jeg siger, at den er god. Det er også derfor, han bliver ved. Præcis. Han holder fast. Jeg synes, den er god. Den er helt åben, også fordi det er ikke sådan noget med, at gæsten får en fornemmelse af, at der er sådan det man på amerikansk siger, et gotcha question. Det er bare, du må svare lige, hvad du vil. Så er vi i gang. Så er vi på i en gang, eller anden måde og så også, er alt godt. Det signalerer også, vi har tid. Præcis. Og så er det en god måde at brande sig selv på. Det her, det er fra nu af officielt en Lasse Ildsø. Enig. Hvad går det her ligesom ud på? Enig. Spørgsmålet er så bare, Huxi Bach, hvad vil du gøre, og hvad gør han, hvis man skal interviewe en kvinde, der har hele 3 titler? Vi har nu Irene Weiergang med os, og hun er kemiingeniør, coach og seksolog. Velkommen til dig, Irene. Tak skal du have. Det her med at være seksolog, hvad går det egentlig ud på, hvis jeg nu skal starte der? Ja, fuck det med at være kemiingeniør, og ikke mindst også coach. Men der sorterer man at være seksolog. Ja, der rangordner man. Præcis. Det er igen det eneste rigtige at spørge om. Det er det at være seksolog, ikke? Jo. Jeg sidder lige og tænker... det er bare fordi, jeg er interesseret i kombinationen af... Kan man kombinere kemiingeniør og seksolog? Til sydladende, og jeg vil sige... Nå, men det der med, kan man gå ned i det kemiske, men det kan være, han kommer til det. Jeg synes igen, det er perfekt startet. Ja. Helt rigtigt. Men coach, ja, det er faktisk ikke engang. Coach og kemiingeniør, ja, hak med dem. Ja, jo. Coach, seksolog, hak med den. Kemiingeniør og seksolog, du har ret. Jamen, der er bare sådan noget... De kemiske forbindelser i sex. Det er det, jeg kan tænke på nu. Også fordi jeg ikke noget ondt om kemiingeniører, for mange undersøgelser... Ja, okay. Kemiingeniører, ikke? Hvor... Det er også rimelig tørt.
Nu skal det lige siges, og det vil jeg bare sige også, hvis der er nogen, der sidder derude fra presselogen, der kan med, kan sige, at Lasse Ilskov jo ikke kun benytter sig af, hvad går det ud på teknikken. Det er lidt unfair. Vi har naturligvis klippet dem alle sammen. Han spørger ikke kun, hvad det går ud på. I hvert fald ikke, når han skal interviewe vægtløftere, præster og fodboldklubber. Vi har nu Mads Held med os, og han er vægtløfter fra vægtløfterklubben Kono. Og velkommen til dig. Tak skal du have. Mads, med dine ord, hvad er vægtløftning så for noget? Først og fremmest sådan ganske kort. Hvad er den katolske kirke for noget? Vi har nu Lone Foss og Torben Hedegaard med os, og de er fra Ribe Boldklub. Velkommen til jer to. Tak skal du have. Ribe Boldklub, hvad er det for noget? Det er en fodboldklub. Se, her begynder den at smutte lidt for ham, synes jeg. Ja. Nå, men, altså, det synes jeg, fordi den er... Men Huxi, det eneste rigtige svar også er også... Jo, men det er jo det. Her begrænser han jo gæsten. De kan jo ikke svare andet. Altså, ligesom, du kan jo ikke spørge en vægtløfter, hvad går det ud på? Altså... Hvad er Ribe Boldklub? Hvad går det ud på? Det er en fodboldklub. Ja, lige præcis. Det er simpelthen det eneste rigtige svar. Det er det. Ja. Der er bare måder, man kan sige, hold den til, hvad går det her ud på, tingen. Ja. I stedet for, hvad er det her for noget, ikke? Jo. Ja. Jo. Jeg kan sige, at Søren Korsgaard, vores betroede medarbejder, holder ikke op med at sidde og følge Familiekanalen 24 timer i døgnet. Også når vi er tilbage med sæson 7 en gang i løbet af efteråret.